Hey guys. Prøv at se. Det er da vores gamle skole. Jeg hørte, den skulle ret nøje ind efter, den er blevet forladt. To tøser ville jo ikke engang turde gå derind, hvis jeg fik chance. Ja, den er da selvfølgelig låst. Det er ikke for sjovt, man har mulighed, vel? Skal vi lige give Maja et bifald? I dag er du kun en halv time, du kommer for sent. Du får mig for den her gang, hos mig. Jeg tænkte allerede over 3 år siden. Kom nu! Kom nu! Kom nu! Jeg gør det! Hvad så, tøser? Ser jo mere skræbt ud, når man gerne gjorde det, da Trump var præsident.